Godmorgen, så bliver det torsdag, og velkommen til Mettes Morgenminut. I dag skal vi tale om det at bøje sig. Jeanette fra Vejle har spurgt, om vi ikke kan tale om lige præcis det, og det vil jeg rigtig gerne, fordi når du bøjer dig, så er du føjelig og blød i din psyke, og du kan give efter, og du er smidig, og du svejer som et siv i vinden, når du står på din ret og er stiv og påståelig, så knækker du, eller kan knække. Fordi enten så vinder du, eller så taber du. Når vi stiller os hårdt og usmidigt ude i verden, så får vi hårdhed og usmidighed tilbage. Når du stiller dig blødt og føjeligt, så er det også det, du får tilbage. Det er i hvert fald det, du møder verden med, og det, du møder verden med, gør, at din psyke, dit mindset er stærkt og ovenpå. Der er rigtig meget styrke i at være føjelig og være den, der bøjer sig. Der er ikke særlig meget styrke i at knokle og kæmpe, fordi du går kold i det, og du bliver træt i det, og du bliver slået, og måske taber du også nogle konflikter. Jeg plejer at sige, når man er i en konflikt, og man så vinder en konflikt, hvis man virkelig knokler for at vinde, hvad er det så, man vinder? Evnen til at hovere, eller retten til at hovere? At den anden har tabt? Er det fantastisk? Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at når du flytter dig fra modstand, når du stiller dig et andet sted, når du søger lyset og varmen, når du gør noget, der er blødt i stedet for hårdt, så får du rigtig, rigtig meget med, fordi du holder dine tanker oppe. Du er ikke nede i modstand. Så det at bøje sig, det at undre sig sammen med nogen, der siger, måske har du ret, eller det kan da godt være, at man skulle se det fra den vinkel, eller gud, det lyder interessant, det vil jeg gerne høre mere om, i stedet for, ej, sådan er det i hvert fald ikke. Det er styrke, det er mental styrke, og det vil give dig rigtig meget tilbage. Så den her torsdag, lad os alle sammen gå ud og være bløde i vores psyke. Lad os gå ud og stille os steder, hvor vi ikke har brug for at kæmpe for at få ret, men bare være os og stå med alt det, vi kan. Jeg har skrevet et boost om lige præcis det her. Det hedder, der skal to til at skændes. Det handler om, at du kan simpelthen ikke have en konflikt, hvis du ikke ønsker at have en konflikt. Så gå ned og læs det. Bliv klogere på det at bøje sig og være blød i din psyke. Fordi så vil du helt sikkert skabe en bedre dag, end hvis du skaber en dag, hvor du knokler og kæmper for at få ret. Lad os alle sammen gå ud og tage en rigtig dejlig torsdag. Hej!